Alle sammen, der skete en fejl igen, og vi har fundet Dias, og de har lige kommet Mine og Mia. Mia med, lige kig på skærmen. Videoen. Det er Mia. Ja, velkommen alle sammen. Au. Mia, jeg har brød. Jeg har stoffer med mig. Jeg ser, jeg har brød. Det stoffebrød. Hvad var der? Han fik slået en kanin ihjel. Jeg slog lige i hovedet. Mie, du må komme hen og bo sammen med mig inde på mit værelse. Og Mie er min kæreste. Så nu ved I det. Hvad var det for et ord? Hej Mie! Mie, prøv at kigge, hvad jeg har i kisten her. Den nederste kiste. Der har jeg faktisk en Griffins. Nej, eller... Ja, det glæder jeg mig også meget til, at du gør. Okay, der er noget mad der. Og der er der også lidt kul i, så tager vi bare 14 i der. Der. Nej. En seng. Og Mia, hendes seng skal være her med mig. Ja, det skal ikke være helt rigtigt. Jo, det skal være lige rigtigt. Den er også på mig, andet mig, vi skal hjem. Du vælger selv, hvorfor en seng du sover i. Ja. Guld. Okay, ja. Æble. Guld. Jo, nej. Mie. Jeg har noget til dig. Jeg har noget til dig fra mig. Ups. Jeg har lige givet min ægte. En ægte emerald. Okay, Mie, hvad er det der for et skin, du lige har taget på? Bombardie. Hvem? Hvem var det? Sofie, der spiller nu? Er det Sofie, der spiller nu? Ja. Mie. Jeg har lavet selvmord nu. I driller. Wi-Fi. Jamen, jeg så på Mie. Jeg så på allerede Mie. Jeg skal lære mig at lave godt musik, når jeg er ked af det. Fuck, stærligt talt. Jeg begynder at græde, fordi jeg er træt. Hvordan kan lige græde? Nej, jeg var i gang. Men jeg var i gang. Gugu gaga, gugu gaga nu, gugu gaga, gugu gaga, lækker sig i lækker gagas baghave. Hvor er du henne? Hvad? Jeg kommer op nu. Det kan jeg ikke passe. En kanin! Hvor fanden? Hvad for mig? Er du noget at mene, eller hvad fanden? Nej, det er oppe på landdagsskolen. Kisten!
Der er hestearmor, en redstone, navneskilt. Jeg har taget et navneskilt, det var fordi, så kan jeg få en ud af kælde. Men det vil sige, at jeg skal til at lave en til opfart, men det er det bare skeletfart. Jeg tror nok, det er det sjældent, når det sker, det her. Nam, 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 nam. Forresten, jeg har nakket en kanin. Jeg har nakket en af de... Hey, det her er fyldt godt. Jeg lukker altså lige skeletspawneren. Hov, du glemte det. Hov, du har glemt noget. Mie, jeg skal... Nej, hvad var det nu, hun hed nu? Sofie, jeg skal være dernede. Nej, jeg lukker, jeg lader hende komme op. Så hopper hun selv ned. Ja, jeg vil så meget gerne have det, du kan selv lave det der. Du kan selv lave det der sten der. De der sten der, du leger med. Den kan du selv lave. Ja. Vidste du ikke det? Jo. Hvorfor vil du så have? Hvorfor vil du så have den? Jeg savner Mie! Jeg laver selvmord! Det er en zombie. Det er en zombie selvmord. Hvis Mie kommer tilbage, så har jeg lavet selvmord. Fordi jeg savner hende. Så er nu mit headset tændt igen der, fordi jeg har slukket mit headset. Jeg savner Mie. Mie skal komme tilbage. Jeg savner Mie. Jeg savner Mie. Jeg frier til dig. Jeg frier til dig. Det var det, jeg mente. Er du forelsket? Fucking lige meget. Ej. Det der var pinligt. Nej, det er det. Nå, er det mig? Jeg skulle da klar. Jeg fik en venner. Nå, nu kan jeg bedre forstå det. Ja. Jeg har ingen snaps. Det er fordi, det der Mie, der stadig kan sætte på den der person der. Det er der bare stadigvæk Mie. Det er der stadigvæk. Det er der på person. Det er der på person. En person der, hvor du også bruger dig. Eller hvor du også er... hvad fanden det hedder? Undskyld, fordi jeg bandede. Makker, jeg laver lige... Jeg siger bare, hvad fanden er det nu, du hedder? Mie, bare slå mig, hvis du synes, det er ondt. Eller bare for Mie, eller bare slå mig, hvis du synes, det er ondt. Jeg sagde bande. Jeg bander i din kugle, mander. Ja, okay. Nej, men så kan de andre ikke høre dig. Så kan folk ikke høre dig jo. Nå. Nej, de kan ikke høre dig nu. Nu kan folk ikke høre dig. You come on, no go you. Whee!
Jeg ikke se. Nej! Nej, du har mis den der. Ej, hallo, så kan du give mig den ene, så. Ja, du skal give mig den ene, fordi så har vi lige mange. Ja, det var mis. Det var mis. Det er mis. Ja, det er mis, dem her, vi har givet hende. Du skal ikke droppe nogen af mis ting. Det er bare uhøfligt. Ja, men så skal hun måske... Eller Sofie, hvis du gider dem på sig, så lige kom med mig. Så du kan lægge den i Mies kiste. Hernede. Her er Mies kiste, det er den øverste. Hey Sofie, det er herinde. Sofie, det er herinde. Herinde. Sofie, det er den her kiste herinde. Der. Den øverste kiste herinde. Tak. Okay, hallo, Mi, hende ved jo, hun kan rigtig godt lide heste. Og derfor skal hun have en hest. Mi, du må få en... Mi, og jeg håber på, at du bliver glad for det her. Jeg har nemlig en sadel. Au! Nå, du sov. Nå, men faktisk, jeg håber på, at I kan se min ting. Hvad ødelægger min seng? Sofie! Skal ikke ødelægge min seng? Hey, kan du... Sofie, kan du ikke ringe Foles op? Nå. Eller Mia, eller Sofie. Nej, så lever hun! Hvorfor lever hun? Nej, hvorfor? Vent lidt med det. Nå. Men så er vi alene. Og det kan godt være, at den her serie er lidt kedelig. Men vi fik den mindste 2 gæster ind. Og den samme gæst på en måde. Bare skriv i kommentaren, hvis I ikke vil have det igen. Det kan vi godt forstå. Men jeg er lidt svært at slutte af nu. Pis, jeg skulle lige blive lidt sulten. Så passer det med, at jeg slutter af med det, jeg gør. Farvel alle sammen!